Så vi skal lave et sidste superset. Vi skal lave incline cable curl og cable crunches. Jeg gider ikke rigtig lave incline dumbbell curl, så jeg skifter den faktisk lige ud her. Der kommer en notifikation. Så vi skal lave forward facing cable curl. Hvad smager? Ja. Er det godt? Er det lidt tørt eller noget? Er der parmesanost i? Parmesanost. Parmesanost i. Det er Mark parmesanost. Og Mark er også for fan. Det er jeg faktisk. Hvad så? Hvad skal vi lave i dag? Vi skal træne pull session fra mit nye powerbuilding program. Okay, shameless ja. Plug. Total shameless plug. Det der skal ske. I går filmede vi jo cirka 100 videoer af øvelser. Så jeg lavede 100 sets full body træning i år. Så du øm i halvdelen af din hele krop? Jeg øm i venstre side af kroppen. Så, nej. Det er, hvad jeg skal ske i dag. Fedt. Du kan lige spise der, så skal jeg skide. Og så er vi klar. Som man jo skal. Så er det. Ja. Regel nummer 1 på alle træningsdage. Skid inden du træner. Især på benedage. Yes. Måneder. Ja tak. Det kan man altså ikke leve uden det her med. Okay, hvad sker der, Måneder? Hvad sker der, Måneder? Kræftet med, Måneder! Så åbn jo for helvede! Åh, min negl! Jeg klarer den. Helvede. Du er lige ved at gå af med. Det er godt. Vi ikke fik måneder i dag. Det skulle da nummer 2. Slap dig af. Slap dig. Du har helt glemt at skåle med dem, Morten. De sidder og venter ude. Er I klar? Oh, 3, 2, 1. Skål! Kæft, mand. Den er god. Den er virkelig god. Den er faktisk virkelig, virkelig god. Den er også rigtig god. Wow. Og har virkelig varmt hænder. Oh. Vi skal tage pulle. Nej. Pull. Oppe i varmen. Og ved I hvad, det er sikkert sådan en dag, hvor der fucking crossfitter ind og larmer overalt. Det klarer vi. Vi får det altid til at fungere. 20 minutes later. Men det var 20 minutter senere, det der. Hvad? Er der noget galt med numsen? Så er der problemer på on the exit eller hvad? Jeg skal bare force det ud, ikke? Det hader jeg. Ja, så er der blod omkring kransen bagefter, fordi man tørrer så meget. Ej, det er ondt. Ja. Filmer du? Filmer jeg. Det er sygt. Du har siddet ude i 20 minutter og en halv time eller sådan. Og that's life, ikke? Ja. Jeg skulle lige catch up med internettet. Det laver du ikke nok af i forvejen. Jeg er jo på internettet for at poste. Ikke for at konsumere altid. Det er sgu da bare lige, så du får lidt af. Det er da ikke ulækkert. Skal du sgu da stoppe nu og putte det oven i, hvor du vil ikke smage mere. Er det nu, eller hvad? Ja, klar. Så klar. Nej, så sindssygt. Okay. Full body. Er det rigtigt? Ja, full body. Der er Skal du køre med? Skal squat så? Nej. Det var jeg i går. Mit venstre ben er helt færdig. Bare kun det ene. Han trænede kun det ene ben hele dagen i går. Ej. Ja. Så, jeg har lige fået en bolle, 2 bananer, og så tager jeg 100 gram kaffe. Sådan. 200 gram kaffe lige. Fuck det her. Så, er du okay? Du har nok gainet her. Mm. Prøv at se bicep på banen, han har ikke engang trænet. Sindssygt. Du skal se, om der er en trap. Nej. Ej, nu er det. Det er sådan helt færdigt. Mate, for helvede. Jeg kommer op og saboterer jeres YouTube. Ja. Gør det! Dude. Hvad? Oh shit, jeg fik chok. Nej. Nej. Velkommen. Tak. Skal du løfte? Ja. Godt. Skynd dig. Er det herop? Er det herinde? Det er herop. Skynd dig. Du skal bare med. Jeg er lige gået ud og løbe. Gud. Flot trøje han på, hva'? Fede strømmer nærmere. Fuck. Ja, de er også ret fede. Hva? Hej! Der fik et kæmpe chok. Det skal du ikke få. Bare få et lille chok. Hvad er det for et kram, det der? Her måler. Hvor er din måneder? Jamen, jeg har jo drukket den, imens du var ude, så skal du ikke.
Fair nok. Det gik jo lidt tid. Ja. Vi skal træne pull i dag. Og det er et nyt program. Og det skal vi fra mit nye program. Så det er lige her. Det er godt. Så vi går lige... Egentlig, det er jo mandag, det er jo push dag. Det ved man. Det ved alle. Men grundet det, vi lavede i går, så træner vi lige pull i dag, kan jeg mærke på min krop. Så jeg trykker sådan set bare lige her på pull. Og så er der her, hvad vi skal igennem. Vi skal igennem noget wide grip pull down, single arm cable row, incline dumbbell row, incline rear dumbbell raises, incline dumbbell curls. Kæft, der var incline egentlig. Og nogle cable crunches. Sådan. Så jeg synes bare, vi skal trykke start workout. Og så er man i gang. Det er jo faktisk i dag, når vi filmer, at den appen er oppe, ja. Jo, den er oppe. Du kan ikke komme på det nu. Det kan du næste måned. Ja. Men det er nu, den er startet. Ja. Det er i dag, den er startet. Ja, lige præcis. Det er i dag, den er startet. Så nu har jeg lige trykket ja til, at vi har opvarmet, så vi kan komme videre til den rigtige træning. Du gider ikke opvarmning, nej. Jeg er varm, mate. Altså, du er helt tiden varm. Der har jeg 48 grader. Ja, det er rigtigt. Nå. Første dag på byg, der køres. Har du straps med? Det har jeg ikke. Jeg har ikke træningsting med. Jeg har dummet mig. Nico, du sidder for. Sidder hoppet og røger øje. Jo, det er ikke mig. Det er en af de nye øvelser på programmet, måske. Det er planke. Nå, ja, fair nok. Se god ud. Hvor lang tid skal man så ligge der? 10 timer. Jeg har smadret fra i går. Er det det? Ja. Er det seriøst, du ikke har stress med? Jeg har ikke stress med. Men prøv at se, hvad der ligger lige dernede. Jeg har godt set det. Men de klammer svedige. Så jeg går bare ned og henter mine egne. Men har du dit andet med? Fra Iron Mine. Nej. Det må du ikke bruge. Det er ulovligt. Nej, jeg har mine egne. Ellers, jeg har altid et par tæsken til Morten. Sådan skal det være. Altså, hvis pik skal jeg sutte for at få de straps. Når du skal bruge dem nu? Ja. Må vi tage det? Er det svedigt, det der? Nej, det prøver ikke før, at begynde at svede. Fordi man kan, når man føler, at man er okay, nu har jeg... Den har brugt før, jeg begyndte at svede. Altså, den er bare sådan helt svampet. Og ved at stykkelig. Det er sådan, der er nærmest gået muk i den allerede. Det skal jeg ikke røde. Jeg går lige ned efter min egen Iron Man. Er klamme? De er lidt ulækre. De er lidt svedige. Det er det faktisk. De er faktisk møgmobile, de svedige. Der er endelig nogle gode straps. Ja, de er dejlige, men dem kan man altid regne med. Slap nu af. Okay. Ja. Det er noget sjovt, Morten. Ja. Tør på naturlig atlet inden på TikTok, ikke? Ja. Det første, der kommer op, det er naturlig atlet Morten. Hvordan det? Folk søger på det. Nå, når hvis du går ind og søger. Ja. Du kan bare gå ind og søge på vores profil. Nå, selv tak. Ja, det er også. Ja. Fedt. Ja. Jamen altså, folk ser shortsene. Ja. Folk efterspørger shortsene. Folk kan nu købe shortsene inde på naturligatlet.dk, fordi de har endelig restocket. Nej, der er måske også nogle t-shirts tilbage. Ja, ingen ved det. Det er faktisk også næsten udsolgt af shorts og t-shirts igen. Ja. I har haft en god måned. Ja. Hvor meget over jeres mål har I nået? Næsten dobbelt. Sådan. I must bond this fist. Engelsk, ikke? Det er fordi, jeg har fundet sådan en sej funktion i appen. I din egen app, som du ikke kender mig. Så prøv at se her. Vi skal lave wide grip pull down. Det er engelsk. Og så trykker man på den der, hvis man nu ikke gider at lave den lorte øvelse. Man skal bare lave pull up i stedet for. Sådan? Ja, det gider jeg ikke, men jeg laver lige white grip i stedet for. Der er også en white grip i cable row. Altså det er, hvis man er helt ud af skide. Så har man intet til rådighed. Vi laver white grip pull down. Vi skriver her kilo, vi har 75 kilo. Og jeg ved allerede, at jeg får 8 reps. Sådan. Så det er lort, for nu har appen igennem det. Nu kan jeg ikke. Okay, jeg kan godt ændre det. Slap af. Det er en fed app. Jeg skal sige, det lyder fedt, det er min egen app. Altså det er jo bare en generisk app. Ja. Hvor i man går ind og bruger mit program, ikke? Men altså. Altså, det er ikke fordi, der står Morten NP på din startside, medmindre du har det her billede, som kommer op på skærmen nu, som startbillede på din telefon. Det burde du nok arbejde for.
Og hvad er det så for et billede? Det ved jeg ikke, det finder vi ud af, det når de giver nu lige ind. Det jeg finder et godt billede, der er, ikke? Ja. Bare vent. Altså, du skal sgu da ikke være nemt at være kameramand. Bare vent. Du troede bare, at du står og holde kameraet. Men det er fordi, så er man stærkere, er der studier, der viser. Det var første sæt. Det var et godt sæt. Det var godt. Ja. Sådan. Dejligt, jeg er svømme, mate. Jeg er helt færdig. Det kan det næsten ikke mere. Mit fulde navn er faktisk Beate von Gunkedin Mogensen Paprikastik. Paprikastik? Ja. Det er sådan, at man nej, dit ansigt. Så godt. Det er noget færdigt, hvis du helst ser mig. Du kan heller ikke snakke så godt. Nej, fordi jeg har trænet og brudt. Jeg skal lige gå væk den der. Jeg så godt, du stod derhen og sprøjtede vand på kroppen. For at få det til at se ud, som om du har trænet. Jeg har været til fotoshoot før. Hvem plukker dine øjne? Det gør Magnus. No one. Fuck. Det er fordi, jeg barberer dem ind i midten. Ja, det kan jeg godt se. Det skal være, at du skal vokse det. Nej, fordi det ser dumt ud, når de... Hvorfor skal jeg vokse dem? Jamen, fordi... Så ser du jo, så mødes de jo på midten. Nej, hvis du hiver dem af, vokser. Nå, vokser dem på den måde. Jeg troede bare sådan, men du skal ikke lade dem gro. Jeg har også krammet sig bare løs på en underlig måde i den her video. Vi ser altså mine videoer med Clara. Det er ret ægget, når vi sidder derhjemme og bare kigger. Begge to. Ja. Og Clara tænker, du er for sent at finde en anden nu. Har I set ham? Ja. Hun er faktisk det panik, hun er sammen med dig. Ja, helt vildt. Ja. Hun synes faktisk, det er synd for dig. Ja. Er det så slemt? Ja. Nej, bare snak videre. Klikket. Ej, prøv lige vand, prøv lige vand. Hvis du ikke har set noget, har du set nok. Benjamin Hav. Skud ud. Nu er der bare biceps og mave. Så vi skal lave et sidste supersæt. Vi skal lave incline cable curl og cable crunches. Jeg gider ikke rigtig lave incline dumbbell curl. Så jeg skifter den faktisk lige ud her. Der kommer en notifikation. Så vi skal lave forward facing cable curl i stedet for. Den har mere lyst til. Sådan. Og det er jo smart, man bare lige kan skifte det. Man bare lige trykke på det lille ikon der. Så kører det altså bare. Du flyver hovedet på mig lige om lidt. Det er varmt. Hva? Ja, det er varmt. Det skal vi ikke klage over, men det må gerne lige skrue på graden ned. Nå! Var det en god træning? Det var en rigtig, rigtig god træning. Første uge på mit powerbuilding program.
Gå ind på min hjemmeside, www.morgennp.dk, og tilmeld mig mit powerbuilding-program. Det er det her, du kan tilmelde dig. Tilmeldingerne sker om en... hvornår kommer den her video ud? Der er nok 2 uger til næste tilmelding. Måske er der kun en uge til, at du kan tilmelde dig igen, når den her video er ude. Om ikke andet, det vil stå nede i beskrivelsen nedenunder. Så hvis du kunne tænke dig at blive stærkere i squat, bænk og dødløft, og godt kunne tænke dig at træne 5 gange i ugen, altså et push-pull legs, up and lower, split, så det er et program for dig. Så smut ind på min hjemmeside og tilmeld dig. Det er fucking awesome. Og ja, god træning i dag. God energi. Dejligt varmt. Det får man sige. Husk at like, kommentere og subscribe. Ja, for helvede. Og så husk også lige at høre min podcast, det kommer an på, og der kører os. Det var det. Og så går der jo faktisk ikke længe før, du får det gym. Der er jo ikke lang tid til nu. Der er ikke lang tid til, at jeg får mit gym. Ja. Når den her video kommer ud, så har jeg måske fået nøglerne, eller så får jeg nøglerne lige efter. Det er ikke lang tid til. Kommer den her ud torsdag den 1. måske? Hvis det er torsdag den 1. når du ser den her, så er Clara fødselsdag, så skriv tillykke til hende. Og så har jeg fået nøglerne til min nye træningscenter. What? What? Update coming soon. Vi ses.